Velkommen til Face to Face, Mythbusters, myte nummer 6. Mike, hvad har du til mig? Jamen, jeg mødte en fyr, der har læst nogle amerikanske bøger, og han var bange for, at det hele blev helt vildt kunstigt. Ja, og det kan jeg også godt forstå, hvis han har læst de amerikanske bøger. Fordi det er en stor forskel på os og vores amerikanske kolleger. I USA, der giver man bare deltagerne en gang standardreplikker, som lige kan holde samtalen kørende i 15-20 minutter. Og den duer altså ikke i Danmark. Mike, du har jo selv opprøvet nogle af de der amerikanske teknikker. Ja, jeg har prøvet nogle af de amerikanske teknikker, men pigerne de gennemskuede det med det samme. Ja. Og forklaringen er den, at i Danmark, så bliver vi opdraget alle sammen til at være meget kritiske. Og det vil sige, at det nytter ikke noget af, at jeg giver dig et par redskaber, som giver din personlighed en gang salgslag, så du kan holde samtalen kørende lidt. Vi er nødt til at gøre det på den måde, at din nye personlighed bliver ægte og gennemført. At du rent faktisk bliver ham, som kvinderne vil have. Ellers vil det ikke virke her i Danmark. Til gengæld så vil den nye personlighed give resultater på alle fronter. Det vil sige også i karrieren.